Mit navn er Mathias Brandsholm. Jeg er terapeut specialiseret i tapping og i kropskoden. 2 teknikker, der arbejder på at forløse de ubalancer, blokeringer og traumer, der kan stå bag de fysiske og psykiske symptomer, vi måske døjer med. Min mission er at hjælpe dig til at få forløst de blokeringer, der står i vejen for den naturlige glæde, tilfredshed og behag, jeg tror på er inde i os alle sammen. Jeg har behandlerrum i Rigskov og bor selv lige i nærheden sammen med min kone og mine 2 dejlige børn. Når man booker en session hos mig, så mødes vi enten fysisk eller online. Den første del af sessionen bruger vi på lige at spore os ind på, hvad det er for nogle temaer, du godt kunne tænke dig at arbejde med. Hvad er baggrundshistorien? Hvad ligger der og rører sig i dig? Og hvor kunne du godt tænke dig at komme hen efter de her sessioner? Derefter går vi i gang med selve sessionen, hvor jeg, hvis det er tapping, tapper på dig, imens at du fokuserer på ubehaget og på de sætninger, vi finder ind til. Hvis det er kropskoden, så sidder jeg og tester ud fra et større program, større system og kortlægger, hvad der ligger ubalance i dig, hvorefter vi forløser dem sammen. Min bestseller i øjeblikket er faktisk kropskoden. Det er folk, der kommer med nogle symptomer, de måske ikke helt kan finde årsagen til. Og der er kropskoden fantastisk, fordi at vi kan gå ind og bruge klientens egen underbevidsthed til at finde ud af, hvad der egentlig ligger af blokeringer og ubalancer, der gerne vil forløses. Jeg tror egentlig, at vi alle sammen har brug for terapi, men nogle gange kan behovet være så stort, at det virkelig hæmmer vores livskvalitet. Der findes heldigvis teknikker, der kan komme lige et skridt dybere end den normale samtaleterapi. For nylig så havde jeg en klient med kronisk træthed, som efter en række sessioner fortalte, at nu har han fået energien tilbage. Jeg ønsker, at alle de kommer til at kende til tapping og til kropskoden og kommer til at kende til det værktøj her. Derfor så laver jeg online forløb, YouTube-videoer, så du selv kan lære nogle af de her teknikker og kan lave det selv. Det jeg elsker mest ved mit arbejde som terapeut er selvfølgelig at hjælpe folk med at få det bedre, men det er også det rum, der kan opstå i en session med en klient. Det skærpede fokus, der kan komme, når man sidder begge to med det samme mål om, at klienten skal få det bedre. Det skaber sådan en helt speciel energi, et specielt flow. Hvis du er nysgerrig på, om en session hos mig vil kunne hjælpe dig, så kan du finde mig flere forskellige steder. Du kan finde mig på min hjemmeside, mathiasbrandsholm.dk, eller du kan finde mig på Facebook, Instagram, YouTube. Inde på min hjemmeside kan du finde mit telefonnummer og min mail. Du kan booke sessioner, og du er også velkommen til at booke en gratis afklarende samtale, hvis du har nogle spørgsmål eller nogle ting, du lige vil vende.